God eftermiddag, folkens. Velkommen til endnu en dag. Jeg har lige redigeret vloggen, og Frederik er lige kommet hjem fra skole. Og nu, der skal vi op til, eller vi skal hen til København, hvor vi skal se, om der er en, butik, der kan reparere fuldt telefon. Det er det, du skulle. Jeg kunne ikke lige finde ordet. Der er nederen ved det, at det koster 1600 kroner. Jeg ved godt, hvad jeg får. Næsten en ny telefon på en eller anden måde, men jeg har ingen penge, mand. Så det er lidt noget lort, men det skal vi gøre, og så ved jeg ikke, hvad vi skal have bagefter. Og også lige en anden ting. Jeg tror kun, vi har et batteri, hvor der er fuld strøm på. Det er en uheldig situation. Fordi de åbenbart ikke er blevet lavet. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket der. Så vi kører nok hjem til mig bagefter, han har oplader. Så jeg ved ikke, hvor meget vi kommer til at filme sådan derinde og så videre. Så ved jeg i hvert fald det. Men jeg tænker bare, vi skal komme i gang med dagen nu. Positioning system. Fuck, han er kold, ham det, han er. Jeg fik vi sgu lige på kamera. Gjorde det? Ja. Så, nu er vi kommet ind til... Hvor er det, vi er henne nu? Vi er inde ved der, hvor strøget starter. Lige omkring strøget, hvor vi skal ind til den butik, der hedder My Trendy Phone. Så, det gør vi nu. Så er vi færdige derhenne, og de kunne sagtens reparere den, siger de. Der er dog ikke noget garanti på, så hvis de fucker den op, så er det på min regning. Men det kostede omkring 1600 kroner, så de sagde, det tog omkring en time eller sådan noget at skifte den, så vi skal tilbage der om en time, så nu skal vi lige finde ud af, hvad fanden vi skal lave. Men det er bare lækkert, jeg kan få min telefon tilbage. Det sner, og vi kører i København. Yes. Kan det blive bedre? København er det værste sted at køre bil. Det var rigtig lort. Et, GPS'en kan slet ikke finde ud af den. Og så lige pludselig, så enten så kommer der bussteder, eller så kommer der taxasteder, eller så kører man på cykelsti. Det er man, det er så modbydeligt. Fy for satan, siger jeg bare. Så hun skulle blive ladet, du. Kan jeg lige pille det her drengevoks ned af? Vi ser, om hun virker. Hvad så fuldt? Ej, det er helt mærkeligt at have sådan en clean skærm. Men nu der skal jeg bare en helvedes fart. Jeg har allerede bestilt kopper, men så skal jeg bestille en screen protector. Fordi at... Og det kan ikke gå for langsomt? Det kan eddermame ikke gå for langsomt. Hvad synes du om My Trendy Phone Service? Det var skide godt og dødlækkert. På nær prisen, ikke? Ja, prisen kostede lige lidt under 1600 kroner for fucking forskiftet en skærm. Men sådan er det jo. Det kan man ikke gøre så meget ved. Som vi kan se der, så virker den helt fint. Og det se, altså det er hele det her stykke her, der er blevet skiftet. Så I kan se, den har stadig nogle... indenunder. Og skærmen indenunder. Den har stadig... Den er rimelig clean på bagsiden. Men heroppe, der har den altså nogle knaster. Men jeg tænker egentlig bare nu, vi kører hjem. Så er vi kommet hjem til Frederik, og vi skal snart have noget aftensmad. Lige nu så... vi kunne også finde det der SimTrail-lort, så vi kan sætte fulde SIM-kort i. Simpelthen op ad bakke med dig, når man prøver lige at vlogge. Jo. Så var vi også lige hurtigt hjemme hos mig, og lige hente oplader til kamera, så vi kan få opladet nogle af de der batterier der. Jeg har den sgu ikke. Jo, fandt du den? Jo, du har. Fandt du den? Jeg tænker, den har været det. Og så tager vi ud her senere og flyver med dronen, fordi det er vi skulle lyst til. Bare sådan lidt hyggeflyvning. Så. Hygge drengerøv. Super. Så er der sgu aftensmad, du. Det er noget kød, noget salat, lidt kartoffel, pomfrit, og så noget brød, og så var man jo Bilka i går, så man har da købt de våde varer jo. Det er op til, hvad bra. Ja, det er godt, du, mand. Ja, det skal du sige. Nå, vi tager ud nu og flyver med drone. Vi tager til det sted, hvor vi lavede nogle timelapses for noget tid, som sådan en motorvej. Så prøver vi at flyve helt tæt på motorvejen. Det kommer en come on baby sammen jo.
koldt, og det sner. Det er sindssygt koldt. Så fucking koldt, mand. Er du gal? Så nu vi kommer hjem, og vi har været hjemme i noget tid. Vi har lige siddet og set noget Shit Happens. Tredje afsnit på snigpremiere. Snigpremiere på Play. Ja, hvad synes du om det? Det var faktisk et rimelig godt afsnit. Det var faktisk ikke så roligt. Det var bedre end det andet. Ja, det var meget sjovt. Som der faktisk blev sendt i dag. Og nu der skal vi begynde at gå i seng, fordi vi skal slå luftmadras op til mig der, Hette. Og så skal Frederik også op og sove. Han skal jo tidligere op i morgen. Vi tager lidt tidligere. Vi går lidt tidligere i seng, end vi gjorde i går, for der var rimelig hakket. Det ja, vi havde gang i. Smadret hele dagen. Så ja, vi ses lidt senere. Action! Jeg er her for at fikse rørene. Så sådan en smart enkelte derinde. Super white. Så kører vi. How could I even try? Spring ind i luften. Nå, men vi ses i morgen, folkens. Hej. Elsker jer ude. Lav den. Hej. Lav den.